Når man taler om solen. Hey, kommer jeg for sent? Nej. Vi går ud og laver nytårsløg. Ja, må vi det? Ja, fint nok. Hvad skal vi lave? Jeg kan lave det bedste. Men jeg kan smadre den der gamle ged derovre. Hvad fanden var det? Hvad fanden? Wow, det gik 5 minutter vildere end jeg troede. Nu er det min tur til at lave noget endnu vildere. Tid til at fryse nogle trapper. Fuck, hvor har glat. Min tur. Giv mig din telefon. Det her skal nok blive sjovt. Du 500 kroner i posen, eller du dør. Nej, jeg bliver nødt til at gøre det. Her. Fuck. Ha. God plan og gratis penge også. Nå, men nu er det i hvert fald min tur. Det var fandme sjovt. Nå, hvad skal vi nu? Tid til at eksplodere byen derovre. Nå, bevis det. Her er dine beviser. Dem i den der by er nok døde alle sammen, så sig lige farvel. Vi ses, by! Nå, Lad os gå ind. vi ved jer. Guys, der er landsbeboerne, Nu dræber vi jer! Det er ikke bare pengene i stedet for. Skal vi ikke bare gøre det? Jeg kan det var. Jo, det er sådan lidt Ej, for helvede, Karsten! Jeg hedder ikke Karsten, dit dumme svin! Nå, men vi må hellere skynde os hjem nu. Nyhederne? Nej. En by! Heldigvis var det ikke børn. Hey, skrid lille pige. Hænderne op, eller bukserne ned. Au, hvorfor gjorde du det? Hej unger, hvor har I været? Jeg har været så bekymret. Heldigvis var det ikke mine børn. Hej mor, kan vi nå at føre noget af? Nej, vi skal lige se en nedtælling. Helvede, du har sparet mit helt